Kom så, færdig! Kom så, færdig! Ind på ham! Det er godt, færdig! Færdig, ind på ham! Færdig, ind på ham med nogle knæ! Vi tabte hende. Er det ikke på kroppen? Færdig. Indarbejde på ham. Færdig. Sådan, færdig. Følg op. Færdig, ind og følg op. Følg op på ham. Færdig, ind og følg op. Hele tiden. Jeg kan ikke lide det, Færdig. Hvad fanden gør man sådan noget? Er det bare knæk, eller er det hospitalet? Jeg synes, han sagde det ikke. Han sagde knæk med Jesper. Hvad gør man? Er det hospitalet, eller kan han fikse det her? Hvad? Det er en tur på hospitalet. Jeg skal også bare være kæden og gå i det. Det skal jeg ikke. Sådan, færdig! God stil, færdig! Sådan! Færdig. Kom så! Kom, færdig! Følg op! Bliv ved! Følg op på ham, Færdig. Bliv ved, færdig! Bliv ved, færdig! Kom nu, færdig! Sådan der. Følg op, færdig! Husk knæene, færdig! Sådan, knæene! Det er godt færdig med nogle cirkulære teknikker. Ja! Ja, sådan! Var det godt, Færdig? Ja, det sidste sekund, var. Ja. Sådan. Den er 36 færdig af det. Sådan, godt færdig. Det var